Hej. I dag der er det blevet tid til en lille let spjælt, for det er lang tid siden, jeg har lavet det. Fordi vi simpelthen ikke lige har haft tid til det. Og i dag vil jeg bygge et skib, eller noget derhen af. Det er ikke sikkert, at det kommer til at være verdens bedste. Så jeg har lige den her lille platform her. Og igennem episoden, så kan man nok til at bruge en lille smule weld-edit. Så det kommer til at gå lidt hurtigere. Men ja, lad os begynde. Start lige med at lave bunden her. Og nu skal vi en op. Den skal være... det var den forkert knap. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10, 11. Godt. Og det er det, jeg er udlægget, det er jeg kommer til at bruge nu. Og vi bygger det ud af wood eller træ. Fordi det kan jeg godt lide at se på. Du skal lige se om den er. Åh, det er fint. Så skal vi lave den her spids her, sådan at det kan tage lige lidt med et skib i stedet for noget andet. ja. Så den. Der. Og lige en blok der. Sådan der. Tror jeg det. Nej, det passer da ikke det der. Sådan der. Yes, så kommer der også passe sådan der. Og så skal vi have noget her om bagved, som kaptajnen han kan sidde i, eller et eller andet, som nogen kan sidde i. Og jeg har ikke bygget så mange skibe, så der er sikkert nogen af jer, der gør det bedre. Hvis I nu lige kan prøve at vise mig, hvordan et ordentligt skib skal se ud, så send lige en video besked. Det er sådan noget, der er på YouTube. Eller så kan I bare prøve at vise mig, hvordan det er, at I kan gøre det bedre. Hvis nu I kan gøre det bedre. Det er jo ikke sikkert. Så probygger I, som jeg er. Og det var ironisk. Eller sarkastisk. Ja. Nu tror jeg, det bliver meget lille, det her skib egentlig. Eller i hvert fald her i... Der i... siden. Jeg ville egentlig gerne have haft en dobbelt der, men det... Kan jeg godt se, det bliver der ikke plads til. Skulle have gjort den lidt bredere. Det kan godt være, at jeg binder på et eller andet smart. Den her, hvis nu jeg havde gjort den noget større, så havde det jo set meget flottere ud. For eksempel, hvis nu jeg havde gjort den 10 gange, 10 blokke større. Ikke 10 gange, det ville være lidt sådan. Så ville man slet, så ville jeg ikke kunne nå det på en, 10 minutters video. Så ville jeg ikke have optaget det, så ville jeg bare, så ville jeg have optaget det, så det er speed. What? Ja, det er meget godt. Ja. Og jeg må undskylde, jeg ikke lige tale så meget, fordi det er lidt svært at sidde og tale og
bygge på samme tid. Det har jeg lidt svært ved, fordi jeg ikke har lavet videoer i så lang tid. Eller, ja. Jeg har lavet videoer i så kort tid, som jeg har. Men det skulle meget gerne blive bedre efter noget tid, når jeg begynder at lave mange videoer. Eller, jeg synes selv, jeg laver fint mange. Tilpas mange. Ikke for mange, ikke for... Eller, man kan, jeg tror ikke, man kan lave for mange videoer. Eller, det kan faktisk godt være. Ja. Jeg ved ikke, hvis jeg finder den traktor. Hvis nu man har en fed texture pack til den her, så vil det jo være meget federe. Især til trapdoors. Så kunne den have været, ja, jeg ved ikke, 2 gange federe. 3. Sådan der. Ja. Hvad er der, man kan tale om? Jo. Det, jeg laver på siden her nu, det er sådan et eller andet slags skjold, tror jeg, der. For at, hvis nu man lavede et eller andet smart med TNT, så man kan lave TNT, den skal være en højere. TNT, skyder eller sådan noget, på, de her, på den her båd her. Så man simpelthen, eller en anden båd, så man kunne skyde på hinanden. Så kunne det være en slags skjold. Tror jeg heller ikke, tror ikke, det ville hjælpe så meget, det skjold der. Men det kan være, at det ville hjælpe en lille smule. Der. Så er den selvfølgelig sat for langt ude. Jeg skal... Nå, jeg troede, det var en blok. Så der. Dunk. Og dunk. Blok og blok. Skal det så for... Ja, der. Super. Og så er den jo bare, som den var før. Sådan. Der. Så synes jeg, den er fin. Man kan jo opbygge den højere, eller sådan noget. Så dag, så bedre kan se. Ja. Jeg leder også efter et nyt redigeringsprogram. Det skulle meget gerne være gratis, eller ikke koste så meget. Hvis I har et forslag, så... Så må jeg gerne skrive det. Den kunne jeg ikke. Den kan jeg ikke huske. Sådan der. Så kan man i hvert fald ikke køre det. Vent. Sådan der. Jeg går lige lige indstillet 20 mini items her på dagsiden. Sådan der. Det egentlig blev meget pænt, jo. Så man går herind. Man vil være lidt i fred. Så kan der være kage. Noget med en ny opdatering. Der kommer nye
nyt 20 mini item, så er det nemmere at finde ting. Sådan. Der. Så er der kage. Skal vi tage noget mere rene glas? Det var op til en selv, hvad man gerne vil. Der er på noget glas. Hvor er den henne? Der. Og før skibet det kan sejle, så skal det jo selvfølgelig have noget, den kan sejle på. Jeg er vildt dårlig til at lave master, så jeg laver faktisk bare en sådan, hvad kan man kalde det, en normal speedbåd. Så jeg bruger sådan et der. Nej, nu skal jeg over på. Man kunne have lavet den ud af ovne, så den bare kørte hele tiden. Ja. Det er faktisk en pæn båd, synes jeg. Jeg synes ikke, det kunne godt være lavet bedre, men ja. Det kan I jo prøve at vise. Thumbs up and subscribe. Ny intro kommer snart. Extreme Builder er bare ikke hjemme, så han kan ikke lige lave videre på den. For det er ham, der laver introer på vores kanal. Hej hej. Ha' det godt, indtil vi ses næste gang.